Godmorgen derude, og velkommen til mit morgenminut. Nu er det blevet torsdag. Jeg har været tidligt oppe. Jeg har været i gang med at nulle og skabe min dag, sådan at jeg ved, hvad jeg vil have ud af den, når jeg lægger hovedet på puden i aften. Og det er mit lille råd til dig. Prøv at bruge 2 minutter i dag på at tænke over, hvordan du gerne vil have, at dagen den ender, og så styr dagen i den retning. Og træf valg, der gør, at du kommer tættere på det, du gerne vil. Men vi skal også tale om dagens ord, og Vicky fra Lemvig har spurgt, om jeg ikke vil tale om misundelse, og det vil jeg rigtig gerne. Misundelse er jo sådan en underfølelse af jalousi, det vil sige, at den er ikke så voldsom, men den er stadigvæk rigtig, rigtig ubehagelig at være i. Og Vicky, hun spurgte, om jeg ikke kunne snakke om, når man var udsat for andres misundelse. Og det vil jeg rigtig gerne, fordi når du bliver udsat for misundelse, så kan du regne 100% med, at du har noget, de ikke har. Så dybest set, så er misundelse jo et kompliment. Og det du kan vælge, det er, at du kan vælge at gøre det til en sandhed, at det er et kompliment, at du står i noget, som de gerne vil have. Eller du kan vælge at gøre det til en sandhed, at der er et eller andet forkert med dig. Og når de er misundelige på dig, og på en eller anden måde sender negative vibrationer imod dig, så er det dem, der har ret, og det er dig, der er forkert. Fordi vi kommer tit til at tappe ind i de andres energi. Vi kommer til at undre os over, hvorfor de må ikke lige hilste, eller hvorfor de sagde sådan, eller hvorfor de måske dissede det, man lige havde købt, eller det, man lige havde opnået, eller det, man lige havde fået. Misundelse. Dybest set, så er det en energi, der kan vendes positivt til, at man kan gå ud og tage det, man mangler, hvis man er den, der er misundelig. Og hvis du er den, der er udsat for misundelse, så se det som et kæmpe kompliment. Træk på skulderen og tag et smil på læben og tænk, tak, eller tænk, at de gider at bruge så meget tid på at gå op i, hvad jeg laver. Lige præcis det her med at holde det rette fokus, det har jeg jo skrevet boost om. Og det boost har jeg kaldt styr dagen, så den ikke styrer dig. Og det handler om, hvordan du går ud af de her negative energier og går ind i de energier, der gør, at din dag bliver god, så du får det rigtig godt. Så du har en masse at give til dem omkring dig. Læs boostet og gå ud og skab en rigtig dejlig torsdag. Hej!